Det er Gert Gidelors video med Navid, vores bror sammen. Det er vores tredje video med danske juiceord. Kører nu. Skal jeg bare starte? Ja, det må du gerne. Good. Her har vi så, vi tager så alle juiceordene på vores papirer. De juiceord vi begge to har, læser jeg op. Vi har en plante jutsu, en vand jutsu, en stød jutsu. Fireball jutsu vil jeg læse. Okay. Og så tager cool jutsu. Så tager vi. Nej, den gør jeg. Nej, den gør jeg. Okay. Så tager vi plante jutsu. Det er kugle. Du kan bare lave noget. Ikke? Så kan I også se. Det er kugle, eksplosion og plantetegn. Plantetegnet er sådan, at du har hånden her, sætter tommelfingeren derom, og så lillefingeren derom. Så har du et plantetegn. Så vandjutsuen gør, at du kan styre alle planter, der er cirka fra 10 til 60 meter væk fra dig. Dem kan du styre, gøre dem så store du vil. For eksempel, hvis nu at der er nu ligger et græsstrå på jorden, så kan du gøre det så stort som en elefant. Du, du, du. Så peger den ned på jorden. Så vokser den der græsstrå højt højt op. Så kommer vi til vandjutsuen. Det er det samme to tegn i starten. Det er kugle, eksplosion og så bare vand. Men den her jutsu kan du styre vand med. Du kan gøre alt med vand. Så kan du for eksempel hvis der nu er en sø, så kan du lave en bølge med den jutsu. Så kommer vi til stød jutsu. Den vil du have. Ja. Hvor er den? Jeg skal lige finde den, Anders. Ja, her var den. Først, der laver I et skyggetegn. Skygge, der kan du både gøre sådan her, eller du kan tage dine fingre ned. Det vil også være et skyggetegn. Og så bagefter, så er det et ildtegn. Det er næsten det samme. Du tager bare de to fingre op. Så bliver det til skygge, ild, vand, is, og så den her, det betyder faktisk ikke noget, men det er bare noget, man har med i jutsuer. Tager den lille finger, åbner den, og lægger sådan en håndtegning i. Du kan også godt tage på kameraet og vise det. Så tæt på. Gør sådan her, og så sætter du den bare ind. Så har vi. Og så det sidste, det er stødtegn. Du får en stødkugle, og kan du skyde den. Det er Kakashi's jutsu. Nu er din igen. Godt, så skal du fireball jutsu. Det er Sasuke's. Ja, og den læser jeg lige op. Hvor er den her jutsu? Se. Og der. Først der laver du en kugle. Så laver du et skydetegn. Skyggetegn, så er det et vandtegn, så er det et sandtegn, altså sådan her, og bagefter er det ild, påkaldelsestegn, og så ild, og så laver du en fireball jutsu. Fireball jutsu er jo noget, hvor du skyder med ild fra din mund. Det er en meget kraftig jutsu, der ikke bliver brugt særlig meget, og det er derfor, den er god. Det næste er hovedknuser, det er din. Ja. Det er den fjerde Hokages jutsu. Den er selv opfundet, men den er meget kraftig. Den kræver meget chakra. For det første, så laver vi lige en af de lette, så vi ikke skal bruge tid på alle de lange. Så laver vi skyggetegnet sådan. I stedet for den her, så sådan her. Og så er Kage bruges ud af jutsu. Det er skygge. Skyggeklon. Ja. Hvis du vil lave vandklon, så er det noget andet. Så tager du den ene arm over den anden for at lave en vandklon. Så siger du Kagebunshu no Jutsu. Det er sådan set det samme, du skal sige. Men du skal bare gøre det på forskellige måder.
Og så kommer vi til Knæk Kranjutsu, som vi kender kranjutsu. Det er, man har begge sine hænder her. Tager man og åbner, og sætter ind. Og så bagefter tager vi. Det går vist. Ja, skygge. Vand. Nej, skygge. Ny. Først. Ja. Det her tegn. Det er et eller andet mærkeligt noget. Tag den sådan der. Og så der. Prøv at gøre det lidt langsommere, så de kan se det. Ej, jeg tror godt, de kan se det alligevel. Og så kugle. Og så skal du tage hænderne sådan her. Og så slår du det ned i hovedet på mig. Så knækker han kranen. Så kommer vi til... Den står også hul i huden. Den går helt ind til hjernen. Men på samme tid, når du flækker hans kranie, der rører de spidser fra knoglerne ned i hjernen. Så det vil være meget farligt, men det kræver også rigtig meget chakra. Du vil sådan set lave en af dem i en kamp. Men det behøves du bare at smide dine. Så kommer vi til vores fælles jutsu, som hedder teleport jutsu. Det er kugle, ild, vand, og så peger du op i luften, eller derhen, hvor du vil teleportes. Ja. Så kommer vi til min, som er, hvad det hedder, Kaisama. Har fundet på. Det er kugle, den hedder Lama jutsu. Det er kugle, skygge, ild, sandtegner, og så kommer vi til skygge, så gør kugle, og så den der igen, og så kugle igen, eksplosion, påkaldelsestegn og sten. Det larmer. Den næste jutsu er min. Det er den jutsu, som offrer ens eget liv for at spære en anden person inde i en andens krop. Det var den, der blev brugt på den Nihil og Rev, så den kom ind på Naruto. Det er hans fars jutsu, og hans far er jo den fjerde Hokage. Så den skal jeg finde her. Ja, den er her. Først, den er faktisk lidt lang, men det gør ikke noget. Vent lidt. Nå, først, det er... Vent lidt, Anders. Ved du hvad, den springer vi over, den er for lang. Så den her død jutsu kalder jeg den for, den er faktisk meget god. Den gør, at der kommer 1000 kunai og shuriken ud af dig selv, og så dukker der nogle mure op, som også skyder. Den er sådan her. Den har jeg faktisk også vist i en af mine andre videoer sammen med Anders. Den er sådan, at du gør først, der gør du sådan her. Tager den sammen, klemmer her, og så laver du et stødtegn, og laver det samme håndtegn. Og så siger du Kagebuyo. Og så det er sådan den jutsu. Og så slutter vi for i dag, men vi kommer måske igen lidt senere. Ja, i episode 4 af Navita Anders' jutsu.